Apkær, du skal op. Apkær. Kom nu, Apkær, for helvede, mand. Du skal ned til morgenmad, og så tage lige Daniel med på vejen. Hold så kæft, Laura. Daniel, vi skal til mad. Kom nu, Daniel, for helvede, din spads. Okay. Kom du heller ikke til morgenløb, mors? Nej. Okay. Godmorgen, Marina. Har du sovet godt? Skal du med til morgenmad? Er du klar til spring i dag? Julie, jeg tror ikke, Marina skal høre dig. Ja, hvad? Hvad så, Ulf? Skal du ikke til mad? Nej, ned og spille bold. Hallo, Apkær. Ja? Må jeg ikke låne nogle penge? Jeg skal ned og bold. Nej, Ulf. Ej, please. Kom nu, Apkær. Nej, Ulf. Du skal nok få dem. Jeg lover, at jeg vinder den her gang. Nej, Ulf. Kom nu, Apkær. Nej, Ulf. Altså, er der nu normalt? Om han er, mand. Hold kæft, det her bord, det er det ren lort. Det er kraftedeme ikke ligesom i centrum, mand. Hvad er det? Fuck, mand. Jeg tager lige på det. Len for helvede. Der røg flere tusind kroner på behandling der. Hold kæft, det gør noget. Jeg tror sgu lige, jeg går ned og lægger mig lidt, mand. Hold kæft, mand. Ja, det er også ærgerligt. Der kan godt lige være et spejl her. Ja, så kunne jeg også se min swag, mand. Og mine store muskler. Julie, kom, der er ikke nogen mennesker her. Jeg skal godt gøre det op et klaver. Nej, hallo! Julie! Gå væk fra mig. Nej, ikke mit klaver! Nej! Nej, pas på min tarm. Pas på min tarm. Så kan vi ikke skide sammen igen. Kæft, Laura, en ny dreng igen, mand. Nu kæft, Mathias. Og de har ikke engang, mand. Kom med mig. Ja, ja. Min fisse! I just had sex and it felt so good. I wanna let me put my penis inside of her.
Ja, på sådan pladser, dreng. Når nu I lægger det ud og soler jer, så skal I huske solcreme, eller lad være med at lægge noget så lang tid. Boldspillet ud, det... I må meget gerne gøre det derude, eller kurstativet, eller om bag. Men ikke derfor, hvis det bliver smadret om rådet, så kan det blive meget dyrt. Er der nogen, der har noget at sige? Ja, som sædvanligt. Som nok alle sammen har lagt mærke til, så har jeg gået meget rundt på mig selv på det sidste. Men det er fordi, jeg har fået en stor mulighed, som jeg valgte at tage sammen med min roomie. Det er et år som udvekstsstudenter til Møns Klint. Vi skal ned og studere kalkens historie. Stor ting. Vores bus den kommer her om 25 minutters tid, så vil vi forlade skolen. Så jeg vil gå ned og pakke nu. Nå. Skal vi skride? Ja. Fedt. Daddy. Der er nogle beskeder. Ja. Ja, jeg vil bare lige sige, at jeg har fundet min nøgle. Den sad i døren, så det er bare super fedt, altså at de også har kigget efter den. Men jeg vil bare lige sige, at nu har jeg sgu fundet den. Ja, opgave. Skal vi få dig, Sam? Hvorfor? Fordi alle de andre er der. Og så har vi en aftale. Kvart over 3 igen i dag. Til eftersyn. Ja. Nej. Yes. Hvorfor? Ja, hvorfor? Det kan ikke stå på et A4-ark, de der ting, som du glemmer at dukke op til, altså. Vel? Som det plejer. Så bliver mor syg igen. Ja, det gør hun. Men kan du lige hilse og sige, at hun skal tage det der ekstra vækkeur med dig? Eller du skal det med næste gang, ikke? Ja. Godt. This is the end, you know. Lady, the plans we had went all wrong. We ain't nothing but a fight and shout and tears. We got to a point I can't stand. I've had